En dag stod Edvard ude i togremisen, hvor han boede sammen med de andre lokomotiver. De andre var meget større end ham, og det pralede de af. Togføreren vil sikkert aldrig bruge dig, sagde Gordon. Han vil have stærke lokomotiver, ligesom os. Men både togføreren og fyrbøderen havde ondt af Edvard. Vil du ikke køre en tur i dag, sagde de. Jo, det kan I tro, sagde Edvard. Så fyrede de op i kedlen, så der kom en masse damp, og Edvard tøffede derudad. De andre lokomotiver blev sure, fordi de skulle blive hjemme. Edvard arbejdede hårdt hele dagen, og alle vognene syntes, han var sød og rar. Selv togføreren var meget tilfreds. Jeg skal også ud og køre i morgen, sagde Edvard til de andre om aftenen. Hvad siger I så til det? Men han nåede aldrig at høre, hvad de sagde, for han var så træt og glad, at han sov med det samme. Da han vågnede næste morgen, var alt som før. Gordon pralede og pralede. Bare vent, lille Edvard, til jeg kommer farne med eksprestoget. Det bliver noget af et syn, skal du se. Farvel, lille ven. Kig efter mig i eftermiddag. Edvard rullede ud for at skubbe godsvogne. Edvard kunne godt lide at skubbe. Det var nemlig ret sjovt. Han sneg sig ind på vognene og gav dem et puff.